Thomas. Hej. Det ser du halvdelen, hvad har du lavet? Jamen, jeg var ude at spille fodbold for 2 dage siden. Ja. Og der får jeg altså et eller andet slag på baglåret. Ja. Og det har gjort ondt lige siden. Jeg kan godt se, at det er lidt hævet og lidt rødt der. Ja. Lad os undersøge det. Hvis du lægger ned på briksen her. Yes. Skal jeg ikke lige se hovedgaden? Det må meget gerne. Ja. Ja, det er fint. Hvordan er det? Det er godt. Og så lægger jeg lige sådan en pølle her under dine ankler. Ja. Så du kommer til at ligge godt. Forhåbentlig. Ja. Så må du lade mig vide, hvis der er et eller andet, jeg kan gøre, for du kommer til at ligge bedre. Nej, det er ret godt nu. Ja. Ja, jeg kan godt se, at der er lidt ruber og lidt tumor, lidt rødme og lidt hævelse her på baglåret. Ja. Kør lige op. Og du siger, skaden er sket hvornår? Ja, det skete for 2 dage siden. Jeg var ude at spille kamp i søndags. Okay, så du er et eller andet sted mellem den akutte og den inflammatoriske fase. Ja. Ja. Og det går ondt, siger du? Ja, det gør det. Ja, okay. Sådan på en skala fra 1 til 5. Ej, fra 1 til 10. Jamen, 5-6 stykker. Okay. Nu vil jeg lige have dig til at prøve selv at føre din hæl op mod din balle, så du bøjer i knæledet, og så lad mig vide, hvordan det føles. Ja, okay. Ja. Ja. Ja, det gør ondt. Ja. Det strammer i baglåret, og så niver det sådan nærmest ned i min knæhæs. Okay. Ikke særlig behageligt. Godt nok. Og når du gør det, så er det sådan en 5-6'er ud af 10. Ja, lige præcis. Ja, okay. Nu prøver jeg så, nu skal du bare slappe af, og så fører jeg din hæl op mod ballen og bøjer dit knæ, og så lad mig vide, hvordan det føles. Så slapper bare helt af. Ja. Ja, det føles bedre end før. Ja. Okay, når du kommer dertil, så begynder det at nappe lidt igen og stramme i baglåret. Ja. Men den umiddelbare første bevægelse, den føles bedre end før. Ja. Det er okay. Ja. Og så strammer det til. Ja, så begynder det at stramme igen nu. Ja, okay. Det kan jeg godt se. Ja, men altså, du har nok fået et trælår heroppe. Eller der er jo en, der har sparket dig bagpå, og så der er lidt bristet blodkar og lidt muskelfiber. Og det er også tydeligt at se, at der er sket en blødning. Men nu vil vi lige prøve at finde ud af, hvor præcis på baglåret det er, at skaden er sket. Ja. Så nu laver jeg lige en inversion. Jeg kører din store tog indad. Ja. Og så lægger jeg et let tryk, og så skal du blive der, jeg må ikke flytte dig. Okay. Ja, bare en let modstand. Ja, hvordan føles det? Altså, jeg kan godt mærke det, men det føles faktisk okay. Ja, bare så af. Og så prøver jeg det igen, men nu løfter du lille tåen ud af, så du laver en inversion. Ja. Og så lægger jeg et lidt tryk, og så Ja, bliver jeg må ikke flytte dig. det gør ondt. Ja, okay, bare slap af. Ja. Det er så på ydersiden i biceps femoris, at du har fået en skade. Og typisk så sker det ved en intermuskulær blødning, at blodet løber ned til knæhasen, og så samler det sig der. Og derfor vi kan se, at du har fået et ordentligt hematom her, en ordentlig blødning, det er ret misfarvet her bagpå. Og ned i knæhasen, i fossa popliteae, her hvor blodet det er samlet, det er et område, som er afgrænset opad til semitendinosus og membranosus og lateralt af biceps femoris. Og bunden er dannet af de 2 hoveder på gastrocnemius, som hæfter op på femorkondylerne. Og i det her område løber der vener, arterier og nerver igen. Så vil jeg lige prøve at mærke på din hud med mine meget kolde fingre. Ja. Ja, jeg kan mærke, at det er varmt. Der er kaler. Godt nok. Og nu prøver jeg lige at trykke lidt på dig, du må lade mig vide, hvis det gør ondt. Ja, det skal jeg. Ja. Ja, jeg kan godt mærke, at der er en masse hævelse herinde. Og prøver jeg lige at forskyde lidt. Ja, det er næsten ikke til, fordi der er sådan en ordentlig ødem her. Nederst på baglåret og så i knæhasen. Ja, det er næsten ikke til at lave noget subkutan petrisage heller.